Vi havde det fint dengang, for det meste. Selvfølgelig var det svært at overbevise nogen. Altså, hvad er der galt? Vejret ændrer sig jo hele tiden. Verden fortsætter et par år mere, og valgene, vi har taget i dag, vil påvirke de næste 100. Ligesom de altid har gjort, selv da vi ikke vidste det.